Vi slutter Troldspejlet lidt utraditionelt i dag, for vi har nemlig sat, hvad man kunne kalde en mesterpixel på programmet, men det er altså en professionel film, som vi har fået lov til at vise. Den er lavet for Lego, men den handler om Star Wars, som den bygger videre på i bedste fanfilmstil, bare med teknik helt i top. Den er lavet af den danske instruktør Peter Pedersen, og her kommer den nu i sin fulde længde, Bombad Bounty. Death Star.